Hallo. Hej. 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 Det er Malte. Min bokse, det er blevet væk. Det er Malte. Og det er Malte. Det er Malte. Wow. Avis. Men det skal avispapir. Ja, det skal jeg. Eller de der, Kim han var godt med på YouTube. Eller Kim han var godt med. Ja, Kim. Kom nu, Kim. De fucking der. Kim han er med på YouTube. Live fra Skallebølle. Spænd de madmuskler. Nej. Det er live fra Skallebølle, det her. Det er altså ikke live. Det bliver lagt på YouTube. Og det siger vi så lige der. Hvad? Jeg bare klemmer på min næse igen. Og der er så irriterende. Jeg sparer du. Jeg stiller lige om til slut. Jeg stiller lige om til slut. Det er politisk klart. Jeg stiller